Og på førsteplads kom nummer 1 på stadion, som skal ud. Ja. Det er jo ikke deres navn. Det er dommerne. Det er vores trænere. Det var flot. Så smiler I til programmerne. Og så siger vi skal lige have alle fotograferne. Ej, det er jo fandme flot. Det er første gang under udsender opgør. Ej, hvor er det fedt. Ja, nummer 9 på bronze. Han har byttet rundt på dem, eller hvad? Der er ikke der til altid, at ikke rejsfølger herfra. Så er det klart. Sådan. Hun vandt det. Rigtig hjertelig tillykke